Så i aften skal vi snakke om to partiers holdning og standpunkt til afgifter på især oksekød. Derfor har vi Moderaterne, og vi har Dansk Folkeparti, som vi vil fokusere på i dag, og derfor har vi inviteret to politiske eksperter med ind i studiet. Og vil du starte med at snakke lidt om Moderaternes standpunkt i forhold til det her med klimaafgifter på oksekød? Moderaterne de er generelt åbne for afgifter på oksekød, og med henblik på social bæredygtighed, så mener de, at det ikke skal have en negativ effekt på den almindelige borger, som bliver ramt af priserne. Og så yderligere henblik på den økonomiske bæredygtighed, så mener de, at vi har nok penge i kistebunden til, at vi kan lave skattelettelser, både for erhvervet, men også den almindelige skatteborger. Super. Det var en dejlig lille præsentation, vi lige kunne starte ud med. Og hvis du vil fortælle lidt om DF? Jeg tror, jeg vil. Vi kan også starte med et socialt aspekt. Der har vi et lille citat med fra DR, hvor der står: "Vi har lige været igennem flere kriser med stigende priser på blandt andet fødevarer og gas. En afgift på oksekød vil gøre det sværere for danskerne til at få enderne til at mødes." Så her der bruger de ligesom et af deres kernepolitiske emner, netop socialpolitikken, som modargument for en afgift på kød. De nævner også, at det er en skæv adfærdsændring, der er i forbindelse med sådan en afgift. Ja, og nu er Moderaterne jo et forholdsvis nyt parti, som lige er startet her. Vil du fortælle lidt om, hvad for nogle aspekter man så kan kigge på i forbindelse med det? Ja, der er jo noget office-seeking indover her, da partiet er stiftet for at være i regeringen. Vi kan også kigge på meningsmålingerne. Der ser vi, at de er gået ned i meningsmålingerne, hvilket også er sådan typisk, da det er et regeringsførende parti. Så det ses også ved andre partier som Venstre og Socialdemokratiet. Hvor man siger omvendt, DF de udnytter meget den her sådan, ideologiske perspektiv. Det her med kernegruppers interesser, blandt andet med udlændingepolitik og socialpolitik. Så det er ligesom det, de sådan, anvender mest, når de skal sådan, vælge standpunkt, politisk standpunkt.